Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi nogle sådan hyggelige games, kan man godt kalde det. Startede med Maja Versinger, og det gik ikke lige så godt. Vi fik ikke win, hvor jeg fik 0 kills, fordi ja, jeg er en bot. Nå, men så meget af det er klippet fra, fordi så mange gode ting skete der heller ikke. Så joinede Nufi lidt, det gik lidt bedre, og så joinede Jesper, Golden Jay, til sidst. Så vi har også lidt forskelligt nogle clips af det hele. Yes. Men det er klippet en del fra, fordi vi spillede meget. Så det er sådan en highlight, kan vi godt kalde det. Yes. Men nu er i gang. Kodekøren i iPhone-shoppen, selvfølgelig. Så er I bare super duper dejlige. Jeg skyder på mig, men jeg tror, det er på dronen af. Ja, det er det også. Hvor er der? Where are you, boy? Oh, han døde her med noget. Så er lige bandager. Ja, ja. Oh, ja, sorry. Jamen, der var stadig en dernede, ja. Ja, det, han er død. Men der er også en oppe på dronen, der skyder efter mig. Lige se. Er det? Der var den. Ja, ham her. Ja, han tager en scope der et eller andet sted. Og de skytter videre nu. Okay. En er laseret fra alt sit skjold. Ham der sad bagpå. Og der er også en lige for mig i strømmen. Okay, jeg lander over det med. Han er nok ham der. Oi, double headshot! Nå. Au, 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 au. Den... den havde jeg ikke været tilfreds med, den der. Kan du flyve på en quad? Nej. Okay, det kan jeg vel ikke. Jeg kører på det. Det kan godt prøve. Byg. Den gider ikke bygge. Så er der der. Uden byg. Mere. Ja, jeg bygger. Hallo. Nej, jeg kan nå. What? Okay, yes. Det gider ikke bygge. Kom nu bygge. Lige meget, glem det. Okay. Stop med at bygge. Hvad fanden sker der? Julen sidder fast i rampen, mand. What? Den skader heldig sgu egentlig nu. Jesus Christ, man! Hvad er det med den her? Det er som om den er sådan... er punkteret, eller har hjulet nede i, eller sådan. Det er et retarderet kort, det er den der. Ja, jeg lige choker, den er så skudt, ja. Det er vel... er den nok. Nå. Misser ret mange skud. Det er lidt vel, men... så en inden. Ja, det var der også. Åh, det er over. Han var ikke inden for ham der. Dang it. Nej, ikke lige redeploy, det er det der irriterende. Han er derovre. Der er en, der lever ham der. Det er ligesom nu, der er midten af bag dig. Midten for at kaste ud i varmen. Ja. Åh, shit. Jeg er inde i stormen, så hvis du kan nå det der. Eller, jeg er over. Begge to low. Han er over dig lige om lidt. Ja. Over dig. Han er lige smuttet. Så kom på mig. Kom, 16. Den. 10. Det er henne der. 10. Kom. Oh my god, det er for langt. Nej, du skulle have taget den der launchpad. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg tror du var den anden side. Fuck. Det er uheldigt. Ham det der, han tror selvfølgelig uheldigt. Ja. Ej, han er klam, han er. Og han har også en rocket launcher. Begge på det hold har haft en rocket launcher. Ej, og en heavy sniper. Oj, han løb det. Han lagger ham der. Au, han lagger. Midt over det hele, og så. Ja, der står ham der. Okay, der er en der. Okay, au. Nej, lad mig være. Der er en ude i sydøst, der skyder på mig. Jeg kan ikke. Han hopper for meget. Kom, en til. Åh, han døde. Nice. Jeg tror, der er to hold her. Der er haft en. Har han shotgun skud? Hvad er det der? Nej, der er sådan der. Jeg har allerede 6 kills, men jeg havde ingen match, og ingen skud, og ingenting. Jeg var ikke med, sorry. Ikke en ting. Jeg får bare at lande pretty jo, så kan jeg holde mig lidt i live. Forhåbentlig. Han har en shotgun. Selvfølgelig har han... ja. Der er en eller anden deroppe på dronen, men shotgun. Men der er nogen derovre. Hey, der er to tilbage. Okay, så er der en derovre, og så og en deroppe, ja. Han har en sniper, okay. Hvor blev han af? Han er der. Og der. Okay. Der er en sniper også. Oh shit, jeg havde ikke glemt, jeg ikke noget at skyde med. Oh, ja. Han er stadig skjold. Han er ikke mere skjold. Okay, nice. Kan du lade være med at gå ind ad han af mig? Okay, jeg er død. Ej, okay, det er selvfølgelig isen.
ikke flere mats. Ej, jeg var så købt med skud, jeg havde ikke flere mats. Oh my god. Er det stort? Oj, hvor det vildt det der. Jeg rammer ham på vej derop. Det er akkurat nok til han dør ud i stormen der. Hold kæft, jeg flækkede i det game her, hva'? Ja, det var godt det der. 0 kills. 0 kills? 0 kills. Og at vi vinder det. 45 damage til flæk. Nu kan jeg sige, vi har også ude at spille det meste af det, fordi jeg var et kort, men... Ej, det er dumt. Hvor lang tid er der tilbage på din... Ja, 40 sekunder endnu. Oh shit. Så også er Neo. Prøv at se, hvor dårligt de der airstrikes er, altså. Det er helt vildt. Jeg sad midt i din. Ja. Du har ikke ramt det en eneste gang. Laser en, nok en over sydøst for dig. Også nogle bagfra, der skyder mig. Det er 5 damage. Død. 30 mats. Jeg kan altså ikke push frem på dem. Jeg er også 30 mats. Han er en stor danser. Og han skal selvfølgelig... Jeg ramte begge to med en granat. Blank. Kom, chokker han med. Det er en nok derovre. Jeg ved ikke, hvordan han er. Sådan der. Nice. Og jeg spillede bare køligt. To af de sikre skud. Men jeg anede ikke, hvor han var halvt igen. Hej. Holdet. Vi hygger altså, kønne. Eller nu. Vi havde et game, hvor det var, jeg var lige AFK, og så døde... Så hoppede jeg sådan lige til allersidste bussen. Den smed mig ud nærmest. Og så Kønne, han bliver knocket stort til lige starten. Så går jeg hen og henter hans kort, og looter jeg lidt, så reviver jeg ham. Og så går vi rundt og looter, og så vinder vi til sidst. Jeg havde 0 kills. Ja, Kønne havde 0 kills. Kæmpe carry. 2. Kæmpe carry. High kill gameplay. Det er lige også Kønne. Mhm. De bowler dernede. Han nok en ham nede i bålet. Okay, der er to lige fremme her. Ish. Der går man. Ej, det er bare smadret launchpadder. Lavede du det, ikke? No. Jeg kan ikke over til dig. Han nok der med. Og så er den svært fandt der. Meget svært. Så er jeg storm ham der. Kom nu. Hvordan er han ikke død? Så er han der. Hvordan er han ikke død? Ja. Ingen idé. Au. Jeg har et liv. Kommer. Med er, jeg ved ikke hvor. Han er med mig, tror jeg. Han er med mig. Ja, ret på 70. Nice. Han er stadig skjold. Død. Sådan. Nej, nej. Hvad var pointen med det der? Det var ikke mere, jeg skulle sætte den væk foran mig. Ah, det er jo heldigt. Så satte du bare boksen hele vejen rundt om mig. Jeg editer ikke for fordi jeg vil ikke udlægge. Det er min 100% det der. Ej, hvor er det choke det der. Ja, det var det. Ja, det er mig nu, kan style. Åh, fuck, hun døde. Ja. Ej, det er fuldt. Det er ikke mindst, du sætter den væk. Jamen, den er en ting er, at du sætter den væk lige foran os. Du boxede os helt inde. Jeg vidste ikke, du var der. Jeg troede, jeg var alene. Præcis. Men hvor var den der trap der? Er det din gønne, eller? Nej, det er hans. Og hvor, har du smadret? På den vestlige side af huset. Man kan se det på replay mode, ikke? Stadig. Det kan sgu godt være. Det var ikke så farligt det monster. Det var baby monster. Der er en vending herover med en skar eller en proximity launcher. Der kommer far monster. Der er en blå drum shotgun her. We are the robots! You cannot do that!
Fuck, sker der? Hvad er der? Hvad sker der her? Det er bare dybt, at han er hjemme. Sådan noget. Ecstasy, hold dig fra det. Kan du, vil du have den her? Ej, hvad lyder den fuck med Robert, bro? Hvad med den her? Robert! Det var lige før, det blev sådan kaldt til bøn på arabisk robot. What the fuck? Kaldt til bøn med sådan en donation. Jeg får lidt af dem. Thank you. Har du det godt? Hvad tænker jeg har i hvert fald sin egen fest? Det må man sige. Det er meget, meget lukket party, det der. Mm-hmm. Man skal jo på stoffer, hvorfor at være med. Er der nogen, lander her? Enten så er der nogen bag dem, eller også. Der kommer nogen flere også. Ja, så bare lad dem. Ja, han skal lige tage et lige. Hvem er det, der skød de der, som næsten skød den der Wii-melodi? Du, du, du. Det var nok mig. Du, du, du. Hvor jeg tabte lidt. Åh, headshot på 27 der. Men Scar? What? Nej, okay, de begynder at rykke nu. De rykker nu. Jeg prøvede at blokere en ting til en lille. Kan man ikke. Ej, det fungerer ikke sådan nu. Åh, oh, der er en mere! Han er under os! Under dig, Værsinger. Han går ind i huset, han er inde i garage. Oh my god. Ah! Okay. Der er en mere, der placerer en trap. Eller gik en jeg firstede. Åh, der er en ude, der er en, der kravler op på huset. Jeg prøver lige at bruge på bandage, jeg har 4 HP. Kom ind i min trap, du vil gerne. Han er der. Fed. Hvad er det, du fucker mig? Undskyld. Indtil nu, fi. Kom med. Ej, de virker ikke som the greatest players alive. Nej, den eneste er af på sådan den. Nej, men jeg er... Der er en her 1 HP. Han satte en turret. Det var nok mere den der, han havde sat. Ja, det tror jeg også. Hvor er hans mate? Oh, mate er væk. Ej, hvor er det? Det var ikke meningen. Hvor er de der minis? Jeg talk shit, get banged. Han må lige at fjerne alle stenene dernede. Sikker på, at de ikke bare lovet af? Nope. Okay. Jeg tror, han er ene mand. Ej, der er to mand. Ja, den ene står stadig. Den ene står stadig. Han er ramt 105 ham den ene. Oh. Der står nede og fremmer stenen. Du må bare ikke gå på dem. Åh, jo. Han er nok ham den ene. Nok? Ja, jeg ramte to gange med sniper. Ja, det er sgu ret i. Nu vil jeg tage ham i minigunnen, når du dør. Øj, shit, han. Der er to. Han havde meget liv. Jeg har ham der, han er low. I low. Han har meget lidt liv. Nice. Vi har et midtkæld. Jeg ligger også i choke, Jan. V-man! Ja! Jeg, faktisk, altså, jeg burde have været død mod de der. De skulle bare skyde mig en gang hver med deres combat. Og kun den ene, der... Ja, så choke. Den ene rammer mig en gang. Ah, kan du holde det nu? Ja, nej, men så jeg skulle også smide redeploy. Og kan, vi ved, jeg dør af forløbning. Ja. Vi fik alle deres stone. ja, jeg har fuld stone. Oh, what? Der ligger fandme loot her. Wait, der... Der er nogen over okay, Vesters. Der er nogen der. Han kan lige gå og looter. Er henne, nogen henne ved stenen, der er brudt? Der er en ramt 105 inde i skoven. En shadow skin ting ramt. Ja, over ved stenbruddet, to styks. De er lige ved dig nu, Kino. Hvorfor skyder du mig ned? Luffy, en til. Nej, det er ikke mig, der skyder ned. Luffy, kom herhen. Luffy, det er ikke du ikke endnu. De rykker i stedet. En er laser, en er nok. En er nok. En er laser, og en laser. Den har en, ikke HP. Den sidste. Jeg pickede altså en i stedet for at skyde. Sådan der, Luffy. Nice. Der er en der kommer på mig. Ej, bare blive ved med at løbe nu. Kom på mig. Jeg kan ikke hjælpe dig. Ja, Gucci. Han falder ned. Nice. Jeg har ikke mere at bygge med. Jeg kan ikke lukke boksen. Jeg kan ikke lukke boksen. Han er nok. Der er en mere her, altså. Okay, Nufi. Ja, der er en hernede med mig. Der er en, der launcher. På higher ground. Nej. Oh, der sniper en anden. Okay. Cool. Der er en, der døde der.
Prøv lige at smække poppet. Er der stadig en med dig nu? Ja, der er en. Nej, det er nok ham, du fik der. Godt, han der tog launchpad. Okay. Vi har launchpad her. Har vi det? Nå. Jeg løber bare på siden. Ja, okay, han er ikke meget lav. Et skud, jeg laver! Nej, var det dig? Nej, det var mig. What? Jeg skød også direkte. Vi ramte ham begge to, det er derfor. Jeg så tænkte, han er ikke meget lav. Nice! Jeg så ikke, om jeg gav damage der. Men tak, fordi du roste mit skud, jeg tænker. Det var ikke lige så godt, når det var mig kørende. Nej. Den unzoomede jo bare lige så snart, det var. Nå. Du skød begge to. Jeg fik 10. Hold da kæft. Hvad fik du, Nufi? Sådan, Nufi! Sådan lidt kæft. Karin, vi har ventet på Nufi Boy. Vi vandt som trio. Mhm. I squats. Huh? Spørgsmålet, så tager han ud på stregen. Wow. Nok af 3 herovre. Han står og danser på mig. Og der er også en under ham. Der er 2 dernede. Angreb! Der er den ene nok. Danser på. Ja, det var mit god. Ej, mand, jeg kunne ikke. Altså, jeg havde ikke skud nok til sidst. Og så kommer han bare med den der drumgun. Og der er der. Alle mine andre kills. Der er en, der stadig ikke er killed. Jeg har kun fået 2 kills. Ja. Skal jeg se, om jeg kan få ham? Du skal... Lige have den her. Husk Nufis kort. Ja, I know. Åh, der fik jeg 3 kills. Har du også? Jeg hører. Han holder vinklen, han tror det er go. Jeg fortsætter bare bag sig. Ja. Fugt og kort. Og så stik ind mod stikket ud. Jeg har et game at. Og så stik af. Tag mine bitches i live. Kom så, angrib! En minikøn. Ja. Han er på vej op til dig, kønne. Jeg ved det ikke. Wow! Underneath your glove, there's an endless story. Hvor fanden er den? Oh, jeg er en nok her. Dølle! Jeg kunne give bombet en her. Han død. Du bombede simpelthen en. Der er en her, herhen. Han er en busk. Åh, oh, ja. Åh, oh, shit, jeg blev... Åh, oh, shit, han! Han er kunne bombet! Shit, han er ramt, han er 30 liv, 30 liv. Han død. Fuck, this is... Jeg vil bruge dem nu! Nej, nu fint. Okay, så. Giv pinden. Jeg er herovre. Jeg tror, det er det, du spurgte om. På tysk? Ja, hvor jeg var hen. Eller du kunne finde mig eller sådan noget. Kønne, det er dit... Det er hold nu kæft, jeg er ikke nordtysker. Jo, der er. Nufi taler tysk. Nej, det er lidt. Nufis ven, kønne, taler tysk. Det er de pæne træt af mig, tror jeg. Han er ikke med skjold. Ah! Han har en ven. Han kommer nu. Ja, kan du holde? Ah, okay, jeg rammer nogle andre. Ja, ja, du er Gucci. Oh shit. Okay, for jeg er ved at tage shield og sådan noget. Okay. What? Jeg går lidt one, ned. Hallo. Så er han den dumme turret igen. Ej, hvor seriøst. Ah! Jeg røg det ud. Lad mig være. Jeg kan godt det, man kalder pone folk herovre. Ja, jeg har fået ham med i turreten. Idiot. Jeg har healing her. Jeg har brug for hjælp. Kommer. Der er 2 på mig. Hallo. Ja. Hallo. I er døde, tror jeg. Der er en på mig. Der er stadig en på mig. Jeg står på at tage min væg. I kan tage min side. Han er død. Har du set, hvor jeg er på kortet? Det hedder ikke I. Nope. Jeg kan ikke se, hvor du er på kortet. Top shock her, hvis der er nogen, der vil smage. Han er nede i kælderen. Hey, nok. Åh, det var dumt. Jeg fik ikke grebet mig selv. Er der nogen, der vil det der tunge? Der er en af mig her. Jeg ved ikke, om der er nogen deroppe. Er det ham, der satte en trap, eller? Er det ham, der satte en trap derinde? Der er en trap derinde. Han har et liv. Han redeploy. Nice. Han var lige ved dig, Nufi. Du løb. Han løb forbi ham. Han løb. Du var rundt om der. Oh shit. Ja, han har intet HP. Det er man, det er din. Ham har du ham der. Nice. Han faldt ned. Wow. Jeg skød ham ned. Men han har intet liv. Hej, Nufi.
Nice, very nice. Åh, sej, Rocket. 7 kills. 3. Og det er bedre end Ufi. Hvordan? Hvad med dig? Jeg fik 11. 11? Det er også bedre. Ja. Squat til alt for nemt. Jeg solo squat også. Bare for nogle victories. Mini, hvad tænker du, har gjort et eller andet med det soundboard? Nej, du har ikke finde på. Gå ned på isen. Jeg skal lave en video i dag, hvor der er... Vi, men du har noget på den der, det må du gerne tage. Soundboard eller sådan noget, til at snakke med folk. Ej, oh my god, really? Sådan en soundboard? Hej, hvad så? Oh. Majua. Oh my god, kendte du? Nej. Ej. Det lyder forfærdeligt. Hej drenge. Hvad så? Hey girl. Har du nogle games? Vil I slay queen. Nogle boys. Nogle boys. Og jeg forklarer. Ej, okay, fix. Det er hvad jeg også lavede i går. Jeg lavede en fix. Ej, okay. Og det værste er for dig, der lyder det jo bare helt normalt. Ja, det gør det fandme. Nej, det gør jeg. Nå. Jeg kan også godt høre, når min stemme er forandret. Det har jeg slået til. Altså, jeg ved, når det er, den er slået til som regel. Jeg kan godt slå det fra nogle gange. Så nu, så nu kan jeg ikke høre det. Hvorfor vokser min bus? Det er fordi, jeg har sådan en ultra... Nå, nej, det var ikke... Det var min rigtige stemme. Ja, den rigtige stemme er lort. Den der stemme er fantastisk. Nej, nej, jeg har taget det tilbage. Kønne, kan du lige markere, hvor den var, den der? Den er dernede i. Jeg har taget den, så jeg kan se den med. Nå, så den er der kun for folk der. Ish. Så lige nu, hvis værsingerne kommer ned, som ikke har taget... Overvej lige titlen på videoen. Jeg er en pige på internettet. De troede, de spillede med en pige. Og så er Photoshop af mig med et par ryg på. Der kommer nogen, en baller hen til jer derovre. Ja, det er værd, den vil se der. Let's go. Øj, knocker en. Vent din kamp. Hey Jesper. Vi spiller lige med en pige her, Jesper, hvis du er klar over det. Åh, ja. Okay. De andre drenge, de vil gerne have slået den her stemme fra. Åh, fuck, der er ikke på mig. Okay, jeg er skaldet. Au. Jeg skøter lige væk. Jeg skøter lige lidt væk. Fuck, fri mand. Jeg finder det der loot-lag ind. Ej, ikke mig, så ved jeg, hvad jeg skal have på noget ting. Loot-lag? Ja, så kan man sådan... Se på hele mappen med forsvar til de der hjælpende sammen. Redningsmission! Nu fik du det. Fortbite-kortet. Og så skal du bare... Nå, det er kort. What? Nufi, du er selv op nu. Sådan, den har jeg sendt det. Og jeg fortryder, at jeg tog op! Ej. Var der pistol? Jeg står. Åh, oh, fuck! Vi er der! Anden er der også. Okay. Det er. Vi skal tage dem ind ad gangen. Nu kommer der bare Rain Man, hukommelsen ind der. Ej, det er fordi, jeg skulle finde den for Nufi også, så jeg kan den sådan. Så bagefter ved Jung, så går jeg op og tager en baller ved pladsen, så kan jeg lige flyve rundt og tage de andre. Det kan du også gøre. Min kønne, da du skulle finde den for mig, da... Ja, du husker jeg forkert ved en af dem. Rain Man også. Ej, der var en, jeg husker forkert. Jeg troede, der var en lige der, men der var ikke. Ej, kønne, du skal ikke skamme dig over din Rain Man hukommelsen. Men der er en der. Er der en der? Der er en der. Sådan den kan huske at skifte skin, og så glemmer man det, når man går ind i en ny. Mhm. Ja, det er ligesom jeg siger til mig selv, jeg skal huske at tease inden næste game, og så glemmer jeg det. Åh! Oh. Jeg tror, du kan fatte en zipline. Nå, jeg tror, du kan fatte en zipline. Jeg tænkte, du kan et shortcut her. Jeg skulle lige til at sige, what the fuck? Er der crud eller driftcord? Kønne, du bygger, som jeg bygger i lobbyen der? Ja. Øj, jeg skal bruge 2 mand mere herovre. Åh, den mangler også. Jeg skal bruge alle herovre. Special den er på den der stige, der går op til robotten. Ja. Og mega den er lige ved indgangen med den som bil. Fucking kønne mand, du flexer bare på det hele. Ja, men jeg kan huske mange med alle ting. Dengang jeg gik i 4. klasse, der kunne jeg cirka 100 decimaler pi, før jeg fik en plade chokolade, hvis jeg lærte det. Jeg lander på ham dernede, er I klar? Nu er du kører. Jeg er 100% død. Jeg skal... Oh no! Hvorfor tog den ikke fra den? Lad du være med at prøve alt muligt, der kræver, at du skal hoppe nu, fordi du tager fall damage. Jeg vil have flået hen over ham. Oh my god. Og vi skal selvfølgelig også videre.
Jeg kan ikke med. Hvorfor er der ikke nogen, der hjælper mig? Fordi... Luffy, kom ud! Kom ud, Luffy! Du kan godt, du kan godt! Okay, jeg troede, du godt kunne. What?! You've never played Super Simulator! 150 damage på sådan to skud eller sådan noget. Hvorfor skyder de efter mig, når I fighter dernede, altså? Ikke det. Hvorfor kigger de deroppe efter mig? Hvad skal du egentlig her? Det overlever jeg ikke, det her. Anders, på at jeg ikke begynder på et eller andet, du godt kan lide. Er der kun fire tilbage? Åbenbart. Jeg ligger nok. Oh my god. Og der, jeg har nokket en, så der er to tilbage, må du være, for dig. Ja, folk de spiller så mærkeligt, altså. Det er svenskerne. You got this. Vi har Jesper, de har IKEA. Hvad vil de? Hvordan ved de, hvor du er, mand? Kom. Piers, Mads. 50, Mads. 20, Mads. 0, Mads. Hvor er de ude og tænde? Der under! Han får no-scope! Fucking no, mand. Du skulle ikke have fået no-scope, man. Hvem tror I, det er, I er op imod? De prøver at meme. De prøver at meme. En svensk YouTube-video. Ja, kom. Det kalder jeg et comfortable... 500, Mads. Det er big ball. Det er big dick energy, det der. Der er også konservativ, tror jeg. Han er lige over. Oi! Hvad så? Hvad så, Kingas? Rainorth, Tigre, Fyro og Solar. Nå, det var en klan, eller hvad? Ja. GS underscore Solar. Vi laver diss track på dem. Er du okay, Værsinger? Lad mig komme med på den kønne, du skal ikke køre godt. Jo, jeg skal op og flyve, for det er det, jeg er i verdenshedsen til. Hallo, Jesper skal flyve, han er... Ja, nu er jeg lige ved at øve mig her, skal du se. Se, ej! Han oj! Har, ja, ja, ja. Han har aldrig perfekt. Nogensinde fløjet os ud over kant. Ej, det har jeg ikke. Nice. Jeg er ikke nået så langt. Men han har aldrig gjort det. Jeg dør. Nej. Vent, jeg har én mini. Er der nogen, der holder minis? Jeg har allerede 6. Ja, ellers ville jeg holde det der store shield, men det der er jo set, at det der er ikke nogen, der sad. Kende? Ja. Hvorfor? Hvad er det, jeg gør nu, Fy? Du driller. Nej. Kende, jeg er i gang med at prøve at finde kiste. Den kiste. Jeg er røget ned i bæret. Så er den der også. Der er en lige med mig med en heavy sniper. Jeg er den her. Der er en med mig med en heavy sniper. Der er en med Kønne med en heavy sniper. Han er dum. Oh shit. Too much power. Han er død. Nice. Jeg kommer op igen. You got a friend in me. Jeg mangler at gøre 80. Har du min pickaxe? Okay. Jeg går op med for dig. Okay. Der kommer en mere, der kommer flere. I need kill. Oh shit. Det kan godt være, at jeg har mistet rigtig mange shotgun-skud her. Det er lidt uheldigt. Hold da kæft, der er toner, der bliver fyret af der. Ja, stor tone. Can somebody help me? Ja. Could somebody help me? Hvor fanden er han? You can be my hero, baby. Der er en. Ej, der er han. Han er i min box! Døj ham! Nice. Der bag. Jeg vil reload! Jeg vil køre det! Jo, nu vil jeg gerne køre en skid! Ja, sådan har vi det også, når vi blamer os hele tiden, mand! Nej! Jeg kan jo ikke køre en skid! Nej, det kan vi heller ikke! Jeg har lige nakket tre af dem, mand! Men du fik mig et træk. Hvor mange skud skal han have? Nå. Det er lige meget Jesper Reviver. Hold op, med du. Har jeg alle kort nu? Ja, du har tre kort. Pull up. Så tager lige tiltet, der skal hen til et eller andet. Så jeg er altid til sidst. Han er også med det samme. Okay, det var godt. Nej, det gør han ikke, det der. Du hader det. Han laser mod bolden. How the table has turned. How the turn has turned. Der er ikke noget... Der er ingen skud eller noget som helst. Nej, det har jeg, Jesper. Der er sniper-skud. Jeg har 20.
godt, fordi nu skal jeg hardbeat. Nej, nu får vi nok med. Kødæg! Nej, hvad? Hvad er det min skyld? Hvorfor kravler du ikke bagud? Hvorfor? Jeg prøver jo! Nej, du prøvede ikke! Jeg kan ikke høre. Bare træt. Hvorfor får jeg ikke melding på en eller anden, mand? Det er første gang, jeg er blevet dræbt af en snegle, tror jeg. Nej, det er fandme ikke. Det skal jeg seriøst. Det skal jeg seriøst flere gange. Hvad? Er der grund til, at jeg ikke nogen skud for fanden? Jeg går i krig hernede alene. Ja, det er set før. Nu fik vores snokbej af sniper. Hey bitch! Oh shit, jeg fortryder mine gerninger. Surprise! Ja, de var full squad, det er selvfølgelig ærligt. Han regner med, mand. Okay, ja, ja. Fuck bygge bitch. Fuck bygge ja, ja, ja. Bitch. Fuck bygge stadig. Lad være. Nu er Jesper, lad være. Du skal ikke tro på dem. Du skal ikke stole på dem der. Han går på det og går væk. Ej, det går jeg ikke. Jeg går ikke på det. Du skal ikke tro på dem. Jesper, jeg kender dem. Især Nufi. Nufi, han er troll. Storm eller en heavy sniper. Hvad er det, du står? Nøj, det har jeg da også. Det er faktisk det, jeg ikke lige tænkt over. Ja, det har jeg også, ja. Jeg mener bare, er det pussy moves, det der? Jeg mener bare lige på flit til det. Okay, jeg har mistet 2 damage. Skal vi ikke have airdroppen? Der er en anden her, Værsinger, hvis du har røget en lavet ved en paraply. Vores store plakater, vores på danger, danger, seek your high ground, when this, when danger comes. Ja, blæk. Danish, please. Yes. Oh shit! Sådan. Boys, jeg er i kamp. Åh, for fanden er du også. Og jeg står og skyder airdroppen ned til dig. Det er dumt. Nu er du dum igen, min mand. Jeg er død. Jeg er død igen, min mand. Han lover ham der, han nok. Okay, nice. Jeg går op. Nu fik jeg med ned. Jeg vil gerne ned og revive. Ja, kom her. Jeg tror der er en til. Jeg skal lige have Nufi op. Fik de airdroppe? Nej, det er der stadig. Jeg skød dem bare ned, mens Nufi døde. Det var det bedste. Hvor fanden er folk? Er der nogen, der ikke har redeploy? Han one-shot mig. Han lå her med. Åh, jeg ramte 80. V-man, vi går ud fra, alle har redeploy. Alle har redeploy. Okay, jeg lavede lige min flint nok. Ishis. Han er kommet ned nu. Kommer ned. Ej. Det er timing, ja. Det er hurtigt. Ouch. I fik kills. Han er ikke fik airdroppet. Det er drop der. Jeg tager airdroppet, så må jeg dø. Nej, fuck op, Nufi. Nufi, don't do it, it's not worth it, mate. Jeg kan... Nej, Nufi. Vi, man, red mig! Du skulle bare være smutter. Der er en, der land ved mig. Fik I måske ikke droppet? Han var low. Fik du droppet? Ja, jeg undrede det. Gik det ellers? Det gik meget godt. Altså, okay, kun, man må ikke vende hele vejen rundt for. Nej, det må man ikke. vi havde kun spil. Der blev nok. Den anden han buildfighter mig. Yeesh, hvor fuck derinde. Okay, jeg er død. Jeg er død. Her er du dig. Sikker? Han går op. Okay, jeg er lige. Han er hvid. Vi har dig. Nice. Åh, lad den sidste op. Ja. Ej, der hopper op. Se nu, fordi der blad. Ja. De kommer nu. De er 3. Nej, jeg mistede lige det headshot der. Kom igen. Det havde ikke været nok. Nej, det havde ikke.